Hej alle sammen, og rigtig glædelig adventssøndag nummer 2. Jeg skal læse et eventyr for jer, og jeg har valgt et af H.C. Andersen, og det er ikke hans mest berømte eventyr, I skal høre, og det er, fordi det er nok ikke det bedste, men det er til gengæld det allersmukkeste. Fordi det handler om det, som jeg jo synes, at vi skal satse på som livskvalitet her i livet. Det hedder verdens dejligste rose. Der var en mægtig dronning. I hvis have fandtes de dejligste blomster for enhver årets tider og fra alle verdens lande. Men især var det roserne, som hun elskede. Og derfor havde hun af disse de mest forskellige arter, lige fra den vilde hæk med de æbleduftende grønne blade til Provence skønneste rose. Og de vokste op af slottets mure, slyngede sig om søjlerne og vindueskarmene, ind i gangene, hen ad loftet, i alle sal. Og roserne vekslede i duft, i form, i farve. Men sorg og bedrøvelse boede herinde. Dronningen lå på sin sotteseng, og lægerne forkyndte, at hun måtte dø. Der er dog en frelse for hende, sagde den viseste. Bring hende verdens dejligste rose, den der er udsprunget af den højeste, den reneste kærlighed. Kommer den for hendes øjne, før de briste, der dør hun ikke. Og unge og gamle kom rundt om fra med roser, de dejligste, der blomstrede i hver en have. Men de roser var det ikke. Fra kærlighedens urtegård måtte blomsten hentes. Men hvilken rose der er udtrykket af den højeste, den reneste kærlighed. Skjaldende sang om verdens dejligste rose, hver nævnede sin, og der gik bud vidt om land til hvert hjerte, der slog i kærlighed. Der gik bud til hver stand og hver alder. Ingen har endnu nævnet blomsten, sagde den vise. Ingen har peget hen på det sted, hvor den fremsprang i sin herlighed. Ikke er det roserne fra Romeo og Julies kiste, eller fra Valborgs grav, skønt de roser, de ville altid dufte gennem savn og sang. Det er i roserne, som skyde frem fra vinkelrids blodige lanser, fra blodet, der helligt vælger ud fra heltens bryst, i døden for fædrelandet. Skønt ingen død er mere sød, og ingen rose rødere end dette blod, der der flyder. Ej, heller er det hin underblomst, for hvis plejer manden i år og dag i lange, søvnløse nætter i den ensomme stue hengiver sit friske liv. Videnskabens magiske rose. Jeg ved, hvor den findes, sagde en lyksalig mor, da med sit spæde barn kom til dronningens leje. Jeg ved, hvor verdens dejligste rose blomstrer. Den blomstrer
på de blusende kinder af mit søde barn, når det styrket af søvnen slår øjnene op og lærer imod mig med hele sin kærlighed. Dejlig er den rose, men en dejligere findes der, sagde den vise. Ja, langt skønnere, sagde en af kvinderne. Jeg har set den. En mere ophøjet, hellig rose findes der ikke. Men den var bleg, som te-rosens blade. På dronningens kinder så jeg den. Hun havde lagt sin kongelige krone, gik selv i den lange, sorgfyldte nat med sit syge barn, græd over det, kyssede det, bad til Gud en bøn for det, som en mor beder i angstens time. Hellig og vidunderlig i sin magt er sorgens hvide rose. Dog er det ikke den. Nej, sagde den fromme gamle biskop. Jeg så den lyse, som en engels åsyn viste sig. De unge piger gik til nadverens bord, fornyede deres dåbspagt, og der blussede roser, og der blegnede roser på de friske kinder. En ung pige stod der. Hun så med hele sjælens fulde renhed og kærlighed op mod sin Gud. Det var udtrykket af den højeste, den reneste kærlighed. Velsignet være den, sagde den vise. Dog, ingen af eder har endnu nævnet verdens dejligste rose. Da trådte ind i stuen et barn, dronningens lille søn. Tårerne stod i hans øjne og på hans kinder. Han bar en stor opslagen bog. Den spind var af fløj med store sølvhægter. Åh, sagde den lille. Jamen, hør dog, hvad jeg har læst. Og barnet satte sig ved sengen og læste af bogen om ham, der hengav sig selv til korsets død for at frelse menneskene. Selv de ufødte slægter. Større kærlighed gives der ikke. Og der gik et rosenskær hen over dronningens kinder, og hendes øjne blev så store, så klare. Til hun så fra bogens blade løfte sig verdens dejligste rose, billedet af den, der fremsprang fra Kristi blod på korsets træ. Jeg ser den, sagde hun. Aldrig dør den, der ser den rose, den dejligste på jorden. Vi kan ikke overvinde mørket, men vi kan sammen
tænde et lys. Glædelig jul alle sammen, uanset hvor i verden I er.